det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus. Og hun fødte sin søn, den førstefødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe. Og for bare gaver til det, guld, røgelse og myrra. Så er det dævlen, det blivet jul. De siger, det er hjerternes fest. Så meget, der skal nås. At børn får børnestress. 24 på kalenderen skal stå. Tvivler på, børnene det kan nå. Der skal produceres, ja, både til Gud og hver mand. Næppe hele Jesus ånd, at børn går fra sin forstand. 24 på kalenderen skal stå. Svivler på, børnene kan nå. Tryk i gips til bror. Fingerstrik i metervis til mor. Far får aske, bær i lær. Fabler og fingre kan snart ikke mere. 24 på kalenderen skal stå. Tvivler på, børnene det kan nu. Og holdning spike med shit. At leve op til det.